Vi har i vores opgave valgt at fokusere på de muslimske andengenerations indvandrere i Spanien og i England. Der er i både England og Spanien en stor procentdel muslimske indvandrere, og antallet stiger år for år. I 1920'erne begyndte den muslimske indvandring i England. Tallet er i dag op på 2,8 millioner, og ifølge visse statistikker vil det i 2020 være helt op på 6 millioner. Det gør islam til den største ikke-kristne religion i England. Der lever i dag lidt over 1 million muslimske indvandrere i Spanien. De udgør ca. 2,3% af befolkningen. Vi vil nu vise, hvordan vi har besvaret vores problemformulering ved at inddrage artikler på både spansk og engelsk, der beskriver indvandrernes situation i Spanien og England, og hvilke problemer det medfører, hvis de ikke integrerer sig i samfundet. Vi har ved hjælp af humaniora-metoden fortolket og analyseret de forskellige artikler.